klar. Yes. Vi spiller simpelthen fronten ind på os. Ja, og vi er klar, og ja. Så. Og ja. Det skal nok blive mærkeligt. Okay, hvad? Kan man ikke. Oj. Okay, okay. Edit den her, og her, og her, og bliver nødt til at turtle. Jeg turtler. Ja, jeg kom til at sætte min shotgun. Oj, turtle, vi skal tage på. Ja, jeg skal lige have en pickaxe. Jeg har min shotgun igen. Oj, sådan der. Okay, der, der, og så. Så har vi også lige en dør. Så sætter vi lige en ram. Nej, så sætter vi lige en dør der. Øj, vindu. Så har vi simpelthen en dør i vores. Og øj, der, der. Og så er det bare med at gå igennem. Så er det turtle fight. Og ja. Så. Ja, jeg pusher ham. Jeg pusher ham langsomt. Jeg pusher ham langsomt. Øj. That quick edit. Oh, bro, bro! Bro! Så er det bare med, der er high ground. Bro! Bro! Åh oh, nej, nu er det bare med en pyg. Det er det ikke her. Jeg er så stuck! Det var smadret! Jeg vinder! Er det bedste fem eller hvad? Okay. Jeg tager en chain med min shotgun. Ah, pam! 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 Yeet! Hvor er jeg tager ære? Hua! Det er mit boss! Ja, nej, jeg er sådan der. Hua! Nej! Hvor er jeg? Hvor er jeg? Hvor er jeg? Er det bedste tre? Ja, okay, så skal vi lige. Vi starter med bare der, hvor vi nåede til. Hvad? Nej, skal vi. Ja, okay. Eller skal vi lige klire? Skal vi køre til, at vi lige klirer ringen? Ja, bare klir lidt. Jeg kan lige klir lige midten. Ja, jeg skal lige hen og have min ting igen, hvorfor? Ja, her. Der. Altså, jeg håber, der er ikke der folk, der kigger på udefra, for så tænker vi, hvad fanden det er gang i? Det er også sådan der. Er du klar? Bare lige lad os clear lidt. Ja, jeg tager lige en stack steps mere. Okay. Der. Jeg tog, jeg kom til at tage to, men fuck med det. Skal vi lige have nogle der, okay. Får man økse. Og der. Okay, det er fint, tænker jeg. Er du klar? Ja. Skal lige have noget. 3, 2, 1. Åh, fyr. Nej, jeg pusher. Eller sådan noget. Turtle! Bro! Jeg kommer til at sætte min anden måde! Jeg kan ikke komme forbi her. Det var med at pushe med shotgun. Med kid. Nej! Eller jeg har ikke kid. Vent, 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 vent. Okay. Kan du ikke smadre den for mig? Hvad fuck er vi i gang i? Hvad fuck er vi i gang i, Fink? Men det kan være, at der kommer lidt opløb, så samlet igen i hvert fald for mig. Og måske ja. Lidt Pink Rage. Jeg ved ikke, om skal det her gå ind i noget Pink Rage? Nej, det er Pink Rage. Nej, det er han nok måske ret i. Kan du droppe okay. Ting? Ja. Der. Okay, jeg får en ekse. Jeg ved ikke, hvor mange lover. Sådan der. Lidt under en stack, tror jeg. Ja. Ja, vi har cirka lige mange lunde i hvert fald.
Okay, jeg skal lige se noget, yes. I hvert fald scoren er 1-1 lige nu. Og er det bedst ud af 3 eller bedst til 3? Skal vi sige ud af? Til 3. Så næste runde. Den der vinder næste runde, så det er ud af 3. Ej, så lad os have bedst til 3, den er først over 3. Okay, det er jo. Så. Okay, er det fint nu? Ja, jeg tænker det. Skal vi se, hvad er nu? Ja. Så er det bare med at bygge. Jeg trækker minigunnen! Kommer du til den igen? Jeg kan bare sige, at den fuge. Jeg trækker minigun! Nej! Jeg tager hans væg. Der er 2-2, eller det er stadig 2-1. Bare 2-2. Jeg har lige købt, jeg skal nok lige lægge det i IVN. Jeg købte lige 2 gange notebook i IVN på en shop, bare for at lage dig. Åh, for helvede, mand. Jeg ved det ikke. Men når vi måske ikke burde gøre. Wow, shotgun! Ja, okay. Vandt du? Mange tak, fordi jeg sætte med på den her. Ja, jeg vil sige mange tak for sætte med den video. Det kan godt være, der kommer nogle strande videoer, men det er der ikke helt fast til opløs. Ja, det kommer det være 100% til at blive. Så tak, fordi jeg sætte med på den. Og hvad siger vi så? Siger vi? Nerf, Max! Og så vil jeg så rigtig håbe, hvis I ikke vidste på min kanal. Så ja, hej.